kassen, så kører lige mod kassen, så er den der. Ja! Jokumsen, 1-0. Godt spillet, pas på. Godt mål. Ej, hvor er det flot. Det er så flot. Ja, det er godt. Hold på den, hold ned mod linjen. Så er den 2-0 til Kroger. 2-0. Vi viser ham som faste afslutning hver uge, og manden er blevet et hit på YouTube på grund af sin begejstring for fodbolden. Men hvem gemmer sig egentlig bag TV Bellas højtråbende stemme? Vi tog med fritidskommentator Bjarne Nielsen til lokalopgør i anden division mellem Vanløse og Brønshøj. En særlig kamp for Bjarne, da TV Bella dækker begge klubber tæt. Det bliver stort i dag. Altså Vanløse Brønshøj, det er... Det bliver vanvittigt god kamp i dag. Ja, jeg hedder Bjarne P. Nielsen, og jeg er ugerådgiver i Københavns Kommune. Og så har jeg sådan et lille godt fritidsjob på TV Bella, hvor jeg er fodboldkommentator, og det synes jeg er fantastisk sjovt. Jeg er jo Vanløse mand, men jeg, det er ikke så meget det. Jeg bliver sådan begejstret for selve fodbolden. Ja, altså TV Bella skal jo helst være neutral, og det skal vi være i dag. Ja, men det kan jeg simpelthen ikke love. Det kan jeg simpelthen ikke love. Men lad os se, hvordan det udvikler sig. Nu begynder det at krible lidt i maven, og nu begynder man at se nogle folk og flage. Altså, det er fantastisk, det her. Hej. Hej, hej. Og jeg kunne sagtens bare gå op og bede om et program og alt muligt, men jeg skal jo mærke stemningen lige fra starten af. Og det er folk rundt omkring mig, der i hvert fald får mig til også at hvad skal man sige, leve i det her. Mine store børn, som er nogle gode kritikere, De begyndte faktisk at rose og fortælle, at nogle af deres venner også har set. Og så efterhånden så begyndte der at komme sådan nogle små mails ind, noget om præstationerne, om hvad jeg kunne. Og så bliver man selvfølgelig man bliver da glad, altså, for at der er nogen, der synes, at det er godt, det man gør. Så er vi på vej op til, hvor jeg skal sidde. Men vi skal lige op til Louis, som står med kameraet deroppe, og der skal han give mig en mikrofon på nu. Det skulle nok gå. Jeg har altid nerver på i starten. Hvis man ikke havde det, så skal man lade være med det her. Og de ryger forhåbentlig hurtigt væk. Det plejer det i hvert fald. Den, der sidder på tredje række, de har nøjagtigt den samme følelse, som jeg har, altså, når jeg kommer ud med noget. Så jeg tror, at folk heller vil begejstres en gang imellem, fordi de sidder jo selv med de følelser. Det er drengene fra Klitmøllervej mod Vipsene i Brønshøj. Det er et udmærket hjørne. Er der i den? 1-0 til Brønshøj, et udmærket hjørne, og jeg tror, det er Struenborg. Et flot mål. Stærke, solide Per Rasmussen kunne måske godt lige have haft den lidt bedre der. Han plejer aldrig at lave det der. Men den var godt skruet, og hvis man kan se det i gentagelsen, er det egentlig faktisk et rigtig godt hjørne. Det, jeg er fascineret ved fodbold, det er, at jeg kan se nogle gange de situationer, hvor det virkelig, der er en chance for et mål. Har virkelig chance for et mål. Og så kan jeg følge spillerne. Og det er altså helt vildt, når de så scorer. Fordi så bliver jeg egentlig begejstret for selve målet. Ligger godt. Øj. Ej, det er godt det der. Pas på. Kom nu, Per. Hug første gang. Godt, Per. Så. Øj. Den har Per. Så. Der er ikke offside. Ja, fodbold er ikke for lidt folk. Op igen. Thijs Petersen, nummer 20. Vanløses lille troldmand. Det er rent Hawaii-fodbold. Ej, han får lov at løbe hele vejen! Ej, hvor er det dårligt. Man mangler den der knivskarphed lige til allersidst. Det er ikke på det der niveau, Superliga-niveau. Men jeg kunne godt savne i nogle af de her meget dygtige sportsreporter, der sidder der nogle gange. De skal selvfølgelig ikke sidde og holde med en klub. Det gør ikke noget. Men jeg kunne godt tænke mig, at de var lidt mere begejstrede for nogle af de situationer undervejs i spillet. Sander! Nej! Der er offside. Det var en lidt overraskende udskiftning. Daniel Utzen bliver taget ud. Det forstår jeg ikke et mukke af. Han er... Nå, okay, det er Michael mere forstand på end mig i hvert fald, men det fatter jeg ikke. Hold da op. Den... Okay. Den nærmer sig nok 2-0 inden 1-1. Det er sidste chance. Det er aller sidste chance. Øj, hvor kunne det være fedt, hvis der lige røg en kasse ind her. Så kynger Vanløse, hvis der bliver scoret. Så er
venter! Ja! Et efter! Oh, hvor er det godt, mand! Det er vildt godt, det der! Oh, det er tre! Det er helt vildt! Det er helt vildt, det her! Og jeg tror, det er Jokumsen. Jeg kan ikke se det. Oh, 5 minutter i overtid, 1-1. Så kan det ikke være bedre. Hvis jeg kan være med til, på min meget lille måde, at være med til at profilere, at vi i Vanløse, i Brøndshøj og i Frem og i Damsø, at der pågår altså også fodbold der, som man ikke ser i de store aviser eller andre steder. Og at det kan være medgivende til, at der bliver flere, der melder sig ind, og man snakker mere om klubberne, jamen så er det bare fantastisk. Er I ked af det, Brøndshøj? Ja. Nej.